Det kunne være så fedt. Det gør jeg virkelig godt. Ja. Altså, jeg plejer godt at kunne sige Ja. Og hvis nogen er lyst til at sige det bare, så har vi sådan et, vi tager tit op til sommerhus med englænder. Altså, det er sygt lækkert. Og altså, jeg føler det mere end velkommen. Altså, det vil jeg elske til. Det skal nok. I skal stå på, det var ikke meget. Og du har vist rundt. Helt klart. Sommerhus, jeg snakkede om i England der. Ja. Det var fordi, at i år der holdes det kæmpe galla, og der kommer ret meget royalt, og sådan noget, 300 mennesker og sådan. Altså, I kunne godt komme. Ej, Ja, det kunne I godt. Kunne I komme med? Ja, det kunne I godt. Ej, det er sindssygt. Ja. Det gør jeg sygt godt. Hey, kan du også huske, at vi tog ned til mit sommerhus på Langeland? Ej, ja, det kan jeg faktisk godt huske. Ja. Det var mega fedt. Det var fucking banger, bro. Ej, jamen altså, de der minder, vi har derfra, det var mega hyggeligt. Så nede på Langeland, det rammer bare anderledes. Og så ved du, hvad jeg snakker om. Ja. Hej Ida. Hej. Hej, hvad kan du sige dig? Det er lige mig. Skulle du egentlig med til England der? Nå ja, men det lyder virkelig fedt, men altså, hvordan har du egentlig stadig i England? Det har jeg aldrig rigtig fået spurgt, der blev ret vildt at have. Jamen, det er bare sådan familieliv, ikke det? Ja. Det var det bedste. Du kommer fra en rigtig rig familie, eller hvad? Ja, det er jo ikke noget, man sådan siger, men ja. Hvor kommer du fra?